Vi har kørt i bil hele natten. Og vi har også noget at sove. Hold med hånden. Ja, der er kommet sne. Ja. Ikke også? Yeah! Så kan man kælke og stå på ski. Ja, vi ankom jo i går aftes meget sent. Og vi har fået seriøst værelset, der ligger allerlængst væk. Altså, som i det værelse, der ligger helt nede i den anden ende af hotellet. Skal vi tage det væk sammen? Ja, der er sne. Okay, det der sker nu, det er, at normalt skal vi have snescooter ned, men vi har fået at vide, at der er lavet spor ind til hytten, så vi kan køre i bil ind. Det vil være ret sødt. Vi plejer at jo, der er en sti ind deroppe. Vi plejer jo på. Kan du se det? Det er hvad hedder det? Det er den der går en vej ind der. Ej, hvor er det fedt. Hvor er det vildt. Seriøst, vi kører hele vejen ind til hytten. Ja. Ej, men det er da for vildt. Det er vores bil. Hold kæft, hvor sejt, mand. Se, der. Hvor er det fedt. Der er den. Fuck, hvor er det fedt, der er lavet vej. Hey! Ja, hej. Okay, det er altså for sejt. Det er nice. Og det kunne næsten ikke være federe, hva'? Vi sad seriøst lige og snakkede om det. Ja. Det ville fandme være fedt, hvis man kunne lave en vej herover til, ikke? Jo, men det er planen er, men den skulle ikke være færdig før næste år. Fuck, hvor fedt. You need wood to stay warm. Hey. Så, og så gåmaskine. Du går herover til far. Sådan, ja. Så er vi her. Igen. Emma har været nede at stå på ski. Og det var hun skidegod til. 1 time ski. Et stykke chokolade. Og så hjem og kælke, ikke? Kan du selv gå, Emma? Far går lige ind med tingene her. Så må du selv lige prøve at se, om du kan komme herover. Okay? Der er mange måder at lære dine børn at stå på ski på. 1. Tålmodighed. 2. Tålmodighed. Og 3. Lad dem lege i sneen, inden I sætter dem ud på ski. Leg for eksempel en hytte her i Norge, hvor der er stille og fredeligt. Ikke så mange mennesker. Og så lad børnene lege med det. De kan sagtens komme ud på ski, når de er 2-3 år. Så længe du ikke presser dem alt for meget. Hey. Vores datter har lige været ude 1 time. Og nu leger hun i sneen. Hey. Hey. Hvad så, Emma? Var det sjovt at stå på ski? Ja. Har du leget i sneen? Ja. Har du fået chokolade? Ja.
Okay, den lille sover, og jeg tager et par ture på Blåbjergfjeldet, som de kalder det her. Det er stolliften, de har. Der er kun en stollift og en træklift. Og der er bare så stille her. Ikke? Det blæser næsten aldrig i Norge. Jeg har bare sådan en ro. Så nu vil jeg tage et par ture ned her. Rossignol 180. Soul 7. Altså, de fedeste ski nogensinde. Er det bare dejligt, Emma? Så er vi inde og shoppe. Hvad koster en agurk her? 200? Nej, 23 kroner. Det er da ikke så dyrt, hva'? Det er ikke koster 7 kroner i Danmark. Okay, det er så rimelig dyrt. En paprika koster 79. Hvad?